Hey vloggen, så hvis det starter 24 timers løb, jeg går her med Pelle. Første kilometer. Der er bare rivende fart på. Hold kæft, hvor går det at stige afsted. Vi skal lige i gang. Vi ses på 10. kilometer. Hey vloggen. Prank. Vi er 5 kilometer inde nu. Wow, jeg har fået mit første knækløs. Lad mig lige finde det frem. Knækløs. 5 kilometer inde, going strong. Foran mig går Mille, Matt og en eller anden en. Jeg kan ikke se nogen i mørket. Fint tempo, vi går stadig. Jeg tænker at gå ind til natmad, så lige få en pizzasnegl, så lige få en lille lur, og så begynder vi at zoom derudad. Let's go. Vi har den her. Hey guys, vi er oppe på... Jeg tror, jeg er på sådan 14 eller 15. Yes. 14, det er længe siden, jeg er opdateret. Yes. Og jeg har kun gået. Og jeg har også kun gået, og jeg holder den. Jeg går hele natten. Jeg har lige drukket en Red Bull og en Yankee. Eller drukket en Red Bull og spist en Yankee. Og jeg har fået noget nyt energi, jeg ikke har haft før. Jeg er klar på den. Skal du sove i nat egentlig, Tobi? Jeg skal sove, var planen, men nu har jeg virkelig meget energi, så nu tror jeg, jeg ligesom lad den køre. Jeg kører den jo til natmad, og så løber jeg lige den sidste halve time ind til natmad. Og så sover jeg, og så er der op igen og klippe på. Jeg havde en lignende plan med at bare gå ind til natmad, og så lige tage en lur efter. Men jeg ved ikke, nu har jeg bare sygt meget energi. Jamen, så jeg tænker, at der var brugt den energi. Ja, men det var opdatering. Tusind tak. Det er, tak for at være med. Jeg måtte være med på vloggen, Tobi. Selvfølgelig, naturligvis. Hey vloggen, jeg er tilbage. Jeg har så lige fået mit andet knæklys. Det betyder, at jeg har gået 15 km nu. Jeg har også lige taget en banan med på vejen. To-go snack. Jeg er begyndt at gå lidt alene, men er på de hører lidt musik, bare i zonen. Jeg regner stærkt med at gå 20, inden jeg går i seng i dag. Og så i morgen, så kværner vi den bare. Nej, i morgen. Altså efter et par timer søvn, så kværner vi dem i hus. Og jeg føler, at hvis jeg har energien, så kan det være, at jeg bare ikke går i seng og bare kværner flere. Vi ser på det. Det går godt indtil videre. Bananen nu. Alt er godt. Ses. Hey vloggen, vi er tilbage. Jeg kan ikke huske sidste opdatering. Jeg er oppe på en 18-19 styks. Og jeg er nu samlet med en Jones. Hey, fis. Og en Willy. Hvordan? Boysene løber lige over i HF, sætter min telefon til at lade, fordi de skal snart sleepy time. Vi skal også have smurt lidt mere vaseline i røvhullet, ikke? Naturligvis, men jeg fortsætter grinden, indtil jeg kan mere. Ses. Vlog time. Jeg ved ikke, hvad jeg er på. Jeg har stoppet med at tælle. Jeg har lige fået en ordentlig sviner af masse patabim. Jeg vil lige tage hele setup'et og alle pengene til fucking børnene i Gaza, eller fuck, de er ved at ryge. Jeg går her med hylde. What are we saying? Ja, hvad er vi på? Rundt 25, altså du ved ikke, hvad du er på? Jeg ved, hvad jeg er på. Nå, det under, jeg er omkring 25, eller jeg er i gang med 26, ikke? Jo. Kilometer 28. Hvad? Kilometer 28. 6. God mand. Der går nogle shorties foran os. Shorty kan indse mig, hun er white beef. Ja, vi ses. Bow. Hey, vloggen. Jeg skal lige se, hvor jeg går. Vi kalder den for i aften. Jeg er lige indkasseret. Jeg har ikke vidst, hvor meget jeg var oppe på i en god 2-3 timer. Ender på 30 fucking runder. Han ender med først med at være præcis det samme som mig, Willy. Præcis det samme som mig, Willy. Vil jeg gå de første 15 runder? Jeg tror, den her powerwalk-teknik, den gjorde mig godt. Mine ben har fandme hårdt lige nu. Mit venstre bagben, eller baglår, hvad fuck det hedder. Af for helvede, mand. Vi går... Ja, jeg skal have noget i morgen. Men vi tager lige en lille powernap nu. Står op til sunrise. Og så skal vi have noget varnopslags pulver, ikke? Jo, varnopslags magiske pulver. Godmorgen, solstråler. This you. Nå, Willy, min mus. Hvad siger vi? Sign it off. Sign it off. Pounded noggin. Jeg kommer bare med et quote her, som jeg har gået med Jonas og sagt det som ting. Det her det er et maraton og ikke en sprint, vel? Vi ses. Pounded og noggin, bro. Har I set det perfekt? Noggin. Godmorgen, folkens. Så er jeg lige vågnet. Klokken er 7. Mine ben har aldrig haft det værre. Det var meningen, at drengene og mig skulle stå op ved en 6 til sunrise, men de åbenbart bare sned sig ud af sengen og løbet afsted uden mig. Jeg har det virkelig hårdt. Min baglår, jeg tror faktisk aldrig, jeg har haft så ondt i den. Jeg går lidt, som om jeg er skidt i bukserne. Men jeg har smurt hele booty cheeks og armhuler ind i vaseline. Og så er det bare klø på igen. I går nåede vi en 30 runder, så det er jo en tredjedel af vejen, hvis jeg skal være top 100 club. Lad os se, hvad det kan. Jeg har en modder med mig. Jeg har lige taget 2 panoer og 2 Ipræner. Har mine handsker med, min solcreme, så nu venter jeg bare på, at de kigger ind, og så er det bare tilbage på grinden. Ja, Chuck. Vlog time, vi er back.
Jeg tror, jeg er på 50. Jeg har stoppet med at tælle. Men i hvert fald, jeg har lige haft en sindssyg runners high. Løbet sådan 3-4 runder. Nu tager jeg en måneder og lige går lidt. Tænker, det er en god idé for min krop. Jeg har desværre mistet Johnny og Willy. Men jeg tror, jeg er sådan en runde foran dem. Fordi Johnny skulle skide for 10.000 gang. Og Willy skulle race, I guess. Skørt at skulle race på ruten. Men nu er vi her. Jeg går lige bag zigzaggen, hvis jeg må sige noget. Er det vloggen? Det er vloggen, ja. Lækkert. Altså, det er Runners High, hørte jeg lige, du havde. Runners high, Ej, men det kan noget. Nu kører vi den lige lidt ned. Og så en måned oveni. Så en måneder, det er den anden måned nu. Så er adrenalinen på den helt rigtige, og koffeinen på et helt rigtigt niveau. Det er jo det, jeg skal bare ikke ramme det der dyk. Det er det, jeg er bange for. Ja. Men så længe du bliver med at drikke måneder, så kan jeg vel ikke ramme det. 10 timer endnu. Vi går efter 100k. Hej, vi er loggen. Vi er tilbage. Jeg tror, jeg er på en 55 stykker. Der er frokost her med en team. Nu går jeg med min nye makker Joyce. Sig hej, Joyce. Hej. Joyce har lavet noget lignende i hendes ungdom, så hun kender alt til systemet. Og så vil jeg opdatere efter frokost. Der skal jeg løbe lidt. Jeg skal op på de 100. Bye. Hey Vlog, vi er tilbage. Jeg har bare lavet en opdatering, fordi vi er med på vloggen. Pigerne kommer løbende her. 0 subscribers. Nej, mange. Vi er tilbage. Jeg har bare lavet en opdatering, fordi jeg har gået de sidste siden frokost. Jeg har bare været helt nede i kuldekælderen. Jeg ved ikke, det fuckede mig så meget at sætte mig ned. Og siden da har jeg bare ikke helt kunne få den op igen. Så igen går jeg med Kat og Fritz. De prøver at løfte mit humør. De er nogle rigtig søde venner. Men altså, den er bare helt off lige nu. Jeg kan slet ikke overskue 7 timer mere. Jeg har bare lyst til at gå hjem og græde. Men vi er her, og jeg går, og så må vi se, om jeg når de 100, om jeg overhovedet kan løbe. Den ser lidt sort ud ligesom. Den ser lidt sort ud lige nu, ligesom Obama. Signing off. Hey Vlog, vi er tilbage. Jeg er lidt ude i kuldekælderen, vi går og hygger. Jeg beslutter mig for at gå resten af vejen. Du skal nok blive nævnt. Vi er tilbage. Jeg er sådan lidt ude i kuldekælderen, jeg har det meget sjovt. Jeg går og hygger. Jeg beslutter mig for at gå resten af vejen. Jeg har fundet sådan en ny måde at gå på. Vi kalder den for rednecken, hvor jeg går med min måneder her, og jeg er sådan på brystet meget frem. Og jeg går selvfølgelig stadig med Kat og Fritz. Her er de. Og så har vi nyt med dem, så lige skal nævnes. 3, 2, 1, reveal party. Isabella Timmermann, team. Og der kom Monkey. Nå, men jeg ved ikke, hvad jeg er på. Jeg tæller som selvfølgelig aldrig, men jeg har 2 armbånd her. Og jeg har sådan en 60 om det. Og jeg skal selvfølgelig ramme 100. Easy. Ses. Så det er Tobis nye walk. Han vil gerne lige have, at jeg filmer det. Fordi han synes, det er så sejt, at han gerne vil dele det med resten af jer. Det er ikke det. Det er bare... og du filmer ikke vandret, vi tager det fra toppen. Tilbage Vlog. Jeg er død, men jeg har lige været oppe og opdatere, og jeg kan så fortælle jer, at vi er på 66 runder. Vi er altså kort op igen, mine boys. Vi anede ikke, hvor langt han var, og så indløste han 15 af de stærke, og så er vi lige langt igen. Og jeg indløste jo jeg har 66 runder, og nu er vi så på den næste runde, hvilket betyder, at vi er på vores 6-7-runde. Så den skal løbes med 6-7 bevægelse. 6-7 her hele vejen. Vi går stadig efter de 100, men fuck, jeg ved ikke, om man kan. Jeg prøver. Signing off. Altså, vi vlog, vi er tilbage. Jeg ved godt, vi lige har opdateret, men jeg vil bare sige, at jeg lige var over for Medical Attention i HF. Dobbelt valgplaster og sportsdag på begge fusser. Det strammer lidt, men jeg tror, det løsner sig op under løbet. Jeg har desværre mistet Johnny og Willy. Jeg ved ikke helt, om de stod fra mig. Men vi klør på. De 100 km skal være mine. Vi siger hej. Vloggen. Jeg er tilbage. Jeg har lige timet en go-runde. Fik den til 11,42 i gennemsnit. Og så har jeg lige indkasseret og fundet ud af, hvor mange runder jeg mangler for at ramme de 100 selvfølgelig. Man har 18 runder, og i gennemsnit, hvis jeg går mit tempo nu, så der kommer lige... Forstyrrelsen er færdig. Ja, så jeg mangler 18 runder. I gennemsnit går jeg 5 runder i timen, hvis jeg går den. Lidt over 5, så sådan. Så det bliver meget sådan, hvis jeg går den, kan jeg lige præcis nå den. Lige præcis, men det bliver på et hængende hår. Også hvis jeg skal pisse og have noget at drikke og sådan noget. Så jeg skulle nødt til at gå lidt, løbe lidt, gå lidt, løbe lidt, gå lidt, løbe lidt. Det bliver det hårdeste, jeg nogensinde har været igennem. Men fuck det, nu fucking gør vi det. Jeg mangler kun 18 runder. Jeg er begyndt at tage ned.
nu sætter jeg noget fucking Fred igen på, og så løber jeg en rundt, og så går jeg en rundt, og så løber jeg en rundt, og så videre. Og så ser vi lige på, hvor stress det bliver til sidst. Jeg optager senere. Bye bye. Hey, vi er loggen. Vi er tilbage. Jeg har lige logget mig fuck ind. Jeg tror, jeg løbet 9 runder i streg. Thank the Lord for Fred igen. Ellers havde jeg aldrig kunne klare det. Vi er på 81 nu. Jeg mangler 10 runder for at klare mit mål. Jeg går lige den her, og så lad os lige se, om jeg kan løbe de sidste. Egentlig kan jeg bare gå den og komme i mål med den pace, jeg satte tidligere. Men vi ser lige på, om jeg løber de sidste 5. Det kunne jeg måske godt være frisk på. TV2 er kommet. Alt er godt. Jeg er bare virkelig bange for, at jeg ikke når det, eller der sker en skade. Men vi får se. Satser, krydser så meget fingre for at kunne nå 100. Største drøm nogensinde. Se senere. Hey, vildlokken. Vi går her. Sidste 10 km. Jeg har lige skrevet til Granny i base, om hun kan noget vand og noget sukker klar til mig, fordi jeg er ægte ved at falde om. Alle andre spiser mad, men jeg skal fucking have den der 100 k'er. Der går boysene. Joni. Har I ramt den? Fair nok, okay. Ja. Ja, men jeg klør bare på. Jeg vil bare gerne have det overstået. Skal få noget mad. Så er det vildmarksbade. Jeg er fucking stolt over mig selv, men jeg er sådan... Det flimrer lidt for mine øjne lige nu. Jeg gik på toilettet tidligere i dag. Der kunne jeg sådan, så tog jeg brillerne af, så begyndte gulvet sådan... Og sådan, det lignede sådan en syretrip, hvor gulvet blev mindre og mindre. Og sådan der var bølger i gulvet. I don't know. Jeg tror ikke, min krop er lavet til det her. Jeg har virkelig presset mig selv til det yderste. Men vi gør det for et godt formål. Bye bye. Hvad så, vlog? Det her er en rigtig, rigtig spændende video, fordi lige nu går jeg min aller sidste runde for at runde de 100 km. Jeg har tænkt mig at løbe den, men fuck that shit. Jeg har en halv time til det der pis. Jeg går den. Altså, ingen at stoppe me. Usun carry boats, altså. Valrossen har været rigtig sød, og jeg har lige gået de sidste 2 runder med mig, for jeg har brug for støtte. Jeg har lige ringet til min mor og Albi, næsten grædefærdig, og fortalt dem om det hele, og bare haft brug for at snakke med min mor om det hele. Jeg har aldrig prøvet noget lignende, altså sådan, mine ben, de er her ikke mere, altså det er syre. Jeg har haft de her briller på alt for længe. Den her Arctic Shark, fuck, fake shit, sikkert. De her løbesko, de har holdt godt. Det er alt for koldt lige nu, jeg har ikke tid til at... Jeg magter heller ikke fucking gå ned og få noget mere tøj på. Men sidste runde, og vi kan høre, hvor optimistisk jeg er. Efterfølgende skal jeg bare... Jeg tror bare, jeg skal have et varmt bad meget hurtigt, for lige at få varme. Så skal jeg have min kyllingburger, og så er det fandme vildmarksbadet, der vil noget. Fuck, hvor har jeg da glædet mig. Og hvis Psycho piller det vildmarksbad ned, mens jeg skal i det, så fucking finder min Glock frem og skyder mit hoved. For nu, jeg skal have det vildmarksbad. Jeg skal have det. Jeg er ligeglad. Den her tur har gjort mig lidt af en savage, hvis I kan fornemme det. Peace up, gangsign. Og jeg vil lige sige tak til alle mine sponsorer. Jeg kan ikke tage den fra den, jeg kan ikke huske den. Men i hvert fald, mor og far, tusind tak. Nico, tusind tak. Sara, tusind tak. Albi, tusind tak. Trek, tusind tak. Anton, tusind tak. Julius, tusind tak. Olli, tusind tak. Bettina, tusind tak. Pia Flemming, tusind tak. Sigurd og Filippa, tusind tak. Otto, tusind tak. Frede, tusind tak. Og når vi tænker mig om jeg mangler nogle flere. Jeg tror, vi er ved at være i mål. Nej! Nå, hovsa. Det var ikke engang bevidst. Og tak til Valrossen til sidst, men ikke mindst. Men ja, hvis jeg mangler dig, så er det ikke fordi, jeg ikke elsker dig eller whatever. Det er bare fordi, jeg har gået 100 km med 2 timer søvn. Så det er lidt svært at huske alle de sponsorer, jeg kan skaffe mig. Jeg kommer til at være top donor. Det er fucking hype. Vi ses i næste klip, som forhåbentlig er mig, der sidder i et vildmarksbad med en smøg i munden. Farvel.